Hej, jeg vil give dig nøglen til, hvordan du får styr på din vægt. Du får en ny vinkel til, hvordan du spiser dig mæt og slank. Og du kan godt glæde dig, for du vil blive overrasket over, hvor nemt det er. Du kender nok det her lidt for godt. Tøjet sidder alt for tæt. Du vælger en kedelig kur og er konstant sulten. Koncentrationen svigter. Du må give efter og starte forfra. Men sådan behøver det ikke at være. Du skal have dit overskud tilbage. Fokus på de rette ting. Balance i det sunde og det søde liv. Og favoritterne til når du lige får tabt de der kilo, skal frem fra gemmerne. Du kan godt finde det frem nu. Min 12 års erfaring med Danmarks første online kalorietæller har ledt mig frem til nøglen. Jeg måtte dog til USA denne gang, da de danske og nordiske anbefalinger ikke dækker over energitæthed. Nøglen kommer her. Jeg har gjort det nemt for dig. Du skal blot indtaste, hvad du spiser, så får du en analyse som den du ser her. Det du spiser får enten en rød eller en grøn farve. Du justerer i løbet af dagen, så du spiser lige meget rødt og grønt. Så bliver du nemlig mæt og slank. Du har hermed 100% styr på, hvad alt du spiser betyder for din mæt og slank balance. Jeg vil fortælle dig grundlaget for den røde og den grønne farve med lidt flere ord. Det, der ofte går galt med vægten, er når du går og er småsulten. Det skyldes, at du ikke får nok mad ned i maven til at fylde din mavesæk og føle mæthed. Hvis du ikke er mæt, er det lige meget, om du har spist det rigtige antal kalorier. Sulten vil få dig til at spise mere, og du vil ende med for mange kalorier. Ja, så er den galt med vægten. Du kan spise dig mæt på 3 forskellige måder. I energilet mad, hvor du får for få kalorier. I energitæt mad, med for mange kalorier. Eller i lige præcis den rette energitæthed. Den, som jeg kalder mæt og slank balancen. Der, hvor du får det rette antal kalorier og også er mæt. Alle fødevarer har en energitæthed. En høj eller en lav. Og vi skal spise begge dele. Vi ender bare ofte med at have spist mest i den høje ende af skalaen. Vil du ende på det anbefalede niveau, skal du spise den rette mængde af det røde og det grønne mad. Og det er det, som mæt og slank redskabet kan hjælpe dig med. Ernæringsekspert Per Brandengaard har tidligere skrevet dette. Energitæthed er formentlig den ernæringsmæssige faktor, der er bedst dokumentation for effekten af, når det kommer til vægtregulering. Energitætheden er vigtigere, end hvorvidt energien kommer fra protein, fedt eller kulhydrat. Og nu kan du altså for første gang styre din energitæthed 100%. For eksempel opvejer en mellemstor appelsin en kvart rittersport. En mellemstor banan opvejer 2 kugler is. Væk med den dårlige samvittighed. Nu ved du præcis, hvor meget af det sunde, der skal til for at opveje det søde liv. Du skal bare ind og se, hvad der skal til for at opveje dine vaner. Dit vægttab får de bedste vilkår for succes med mæt og slank balancen. Og du har den altid lige ved hånden. Tak fordi du kiggede med. Ønsker du flere lignende videoer, så klik synes godt om på min Facebook-side. Jeg vil rigtig gerne hjælpe dig med at finde balancen i det sunde og det søde liv. Dine venner får også min hjælp, hvis du lærer dem få kendskab til kaloriecoachen. Du kan fx dele denne video. Tak. Og rigtig god fornøjelse med dit vægttab.